Hvad? 1, 2, 3. Det er lagt til polizei. En gang til. Han er rigtig mange kæve. Det gjorde han heller. Hvad? Hallo? Mogens. Du skal op nu. Vi skal... Folk, der kalder andre folks navne, som de ikke hedder. Bøsser. Hallo Torben Chris, du skal op og pakke dit harmgård nu. Bøs. Vi skal være ude klokken 10. Vi skal være ude hjem lidt. Klokken 10. I morgen tidlig skal du være ude i det rum. Det er no problem. No problem. Med alt dit lort. Emil pakker. Lige præcis. Det gør han nemlig ikke. Mænd, der gør, hvad andre mænd siger. Bøsser. Det er ham der. Det er ham, som der er bøsse. Også dig. Også dig. Du er ikke feminin overhovedet, men du er næste, der brækker sig på turen. Du var fandme tæt på går. Har jeg hørt et rygte om. Har du hørt rigtig om, mand? Hvem fanden var det, der gik i seng klokken 6? Folk, der går i seng klokken 6. Bøsser. Jeg gjorde det også den ene dag, men jeg er også en bøsse. Det må jeg gerne.